Hej og velkommen til den her video. 2 sekunder. Nej, det kan vi desværre ikke. Mute ham. Jamen hej og velkommen til den her video. Har startet. Hej og velkommen til den her video. I dag så skal jeg være lidt inde på Freakout sammen med Axel. Han er bare ikke på Skype eller noget, så han kan ikke være med. Okay, det er Axel. Der er bare en hel masse på vores island, jeg ved ikke hvorfor. Men ja, vi spiller Skyblock, og jeg vil bare vise jer lidt rundt, fordi jeg kan. Og stop nu. Okay. Men ja. Hvad sker der? Nej. Ja, okay, men jeg skal bare vise jer lidt rundt her. Vi har sådan lidt crafting, furnace, crafting. Så bare sådan en mini lille bitte farm. Og så det her til vores grisefamilie. Så der er her i grisefamilien. Og det her det er til kyllingefamilien, som der er herinde. Og det her det er bare til farm. Vi se her. Ja. Og så ja, der er bare. Og her er der så også lidt farm. Den der farm er bare gået lidt ud. Men der er stadig kaktusfarm, der kører fint. Jeg laver en kaktus. Okay. Men ved ikke, hvordan laver jobskilte. Jo. Hvad er det? To sekunder. Undskyld, men jeg skal lige hurtigt noget. Jeg har lige minimeret skærmen. Jeg skal lige hurtigt ind på Google og se linket til vores kanal. Sådan så jeg bare lige kan skrive det i chatten, så folk kan gå ind og tjekke det. Men jeg synes, I har fået en god. Synes I, at det her er en god mikrofon? I kan skrive noget i kommentarerne, hvis I godt kan lide den. Eller om I hader den. Jeg håber ikke, I hader den. Ja, jeg kan ikke gå derind lige nu, så det er lige meget. Ingen penge gamerne findes. De tror ikke på, at ingen penge gamerne ikke, at ingen penge gamerne findes. Ikke findes. De tror ikke på, at ingen penge gamerne findes. Har I søgt på det? Ingen penge gamerne findes. Har I søgt på det? Axel, hvor er du? Hvad laver han der? Han går bare rundt.
Mathis Martin. Men herinde så har jeg så bare et sted, hvor det var meningen, at jeg skulle lave en dyrefarm, men det gik ikke så godt. Nej, der står han igen. Crafting table, føler som jeg har sagt, så er der kister, her er sådan noget guld, jern, diamant, vi har ikke noget. Challenges, det er bare sådan noget, man kan have challenges. Mad, der er der mad. Altså hakker og våben, der er hakker og våben, altså. Ting, det er alt muligt random, mærkelige ting. Det skal vi farm. Ja, blokke. Blokke. Jeg skal lige have med den her i farm. Og her, Axel, det virker ikke. Så jeg tror, vi skal begynde at lave en sugarcane farm. Jo. Balle friskole. Kaktus. Au. Men altså, jeg har kaktusfarm her, kaktusfarm, pumpkin, som der lyser op. Tror jeg i hvert fald, det er så det. Men ja, og så kan man også dø. Det var kun lige for at vise, at det var slet ikke. Det var med vilje. Ups. Men I kan sige, hvis I gerne vil have flere videoer sammen med Axel. Vi leger ikke så meget sammen med jer. Jeg ved faktisk ikke hvorfor. Men bare sig, hvis I godt kan lide, at Axel er med. Jeg ved godt, det er vores kanal, men ja, lige nu er det faktisk mest mig, der filmer på den. Eller vi har faktisk ikke lagt video ud i lang tid. Så undskyld for det. Men ja, og heroppe, jeg ved faktisk ikke, hvad der er heroppe. Det var bare et eller andet random, vi lavede. Jeg har allerede lavet så en rundvisning inde på en anden kanal. Som der er linket noget i beskrivelsen. Men ja. Ja. Men, 2 sekunder. Ham der står der hele tiden. Hvad er hans problem? Mathis Martin. Så jeg kommer til at trykke på F1. Jeg vil gerne købe 20 æbler. Okay. Så køb det. Jeg ser, der er også sådan noget. Det synes jeg er mega fedt. At der er sådan noget market listings. Og så skal man købe noget. Det er fedt. Det synes jeg i hvert fald. Så der er alt muligt. Se, jeg kan også lave sådan noget. Weakness. Sharpness EV. Altså, jeg ved ikke, hvad man skal bruge det til. Men der er alt muligt. Altså, ja. En glowstone for 25, det køber jeg. Så går jeg herind. Market. Mail. Så kan jeg se, hvad der er, jeg har købt. Og hvad jeg sælger. Så, nu har jeg det. Så kan jeg gøre det. Så kan jeg tage dem tilbage. Så jeg sælger det der for 600. I skal ikke kigge nu i chatten. Hvad med nogle ben og noget bone meal? Hvad er der egentlig i kisterne? Blaze rod.
Ja, og det var bare det. Så vil jeg gerne sige rigtig mange gange tak for at I så med. Og vi ses!